动了。啊。I'm a sailor. We're all scabbing tink on coal. Eh, we play a yield. Yeah. Had them find a bits. No longer, yeah. Hmm. Let me start your float. That's good for the way it's not that in, won't it? My. Tror du, der er stille? Det skal, ja, det skal fandme, der fandme være, der er. Den her. Shit, man. Det var den af, hold det. Det var fandme nede med en og sådan. Det er bare ikke sgu da varm. Jamen, det kan være en dårlig ladning, eller hvad? Det må da være. Hold da kæft. Og det er intet mærke på, hvad det er, den er ikke engang lunt. Næh. Er der noget sted i det? Men det kan være, at motoren er drognet. Altså, det er jo det, med tændrøret. Tændrøret smask rød i enden. Jamen, det er da det er lige en tændrøret, det er da ikke rødt overhovedet. Nej. Det er ikke engang ting for. Jeg har sådan en had og hold ved et ord. Jeg har fået at få dasket her. Nå, den her, der kan man sgu heller ikke holde noget. Nu er vi sådan den her. Ja. Nu gnister den. Jo, godt. Den der nede. Det gør. Ja. Der nede ude fra den ledning. Ja. Sådan så det i hvert fald ud for mig. Hvorfor fanden gør det? Det burde de i hvert fald ikke gøre. Nej. Sgu på yderside. Det er ja. Fandme dusk. Ja. Det er fandme godt nok dusk.